Og spændingen stiger, fordi nu skal vi nemlig afsløre, hvem der er vinder af konkurrencen her. Et af de her digte har jeg udvalgt, og jeg kan godt love, at det var svært, for I kan se, hvor mange der er. Og de er gode alle sammen. Nogle er rigtig gode. Jeg skulle vælge et af dem, og det har jeg sat musik til, og det skal vi synge nu. Inden jeg afslører, hvem der er vinderen, så vil jeg gerne have lov til at sige, at det er ret fedt, at I er gået ind i det på den måde, I er. Det er nogle fantastisk flotte digte. Prøv at se, der er nogen, der har siddet og lavet sådan nogle fine indsendelser her. Det er Olivia, der har lavet den her, og hvad har vi her? Det er Frederik. Altså det har virkelig gjort meget ud af det. Det jeg har gjort, det er, at jeg har taget en farvekopi af dem alle sammen til mig selv, sådan så jeg kan have dem og gemme dem og huske dem alle sammen. Men så sørger jeg altså for, at I får originalerne. I får originalerne tilbage, sådan at I kan hænge dem op i klassen, eller gemme dem derhjemme, og så kan I sige til jeres forældre, at I skal synge de her digte til jeres konfirmation, eller hvornår I har lyst. Men der er en vinder! Man kan godt sige til jer, det er ret spændende nu, hvem det er, der er den her vinder. Men vinderen er, og dem vil jeg gerne bede om at komme herop på scenen, Eddie og Jakob fra Femte. Velkommen her på scenen. I har simpelthen vundet det her. Hvad synes I om det? Det er godt. Okay. Altså det der er digt, som I har afleveret, ikke? Hvor lang tid tog I om at skrive det? Lang tid. Lang tid? Altså, hvad taler vi sådan 17 minutter eller 17 dage, eller hvor lang tid cirka? En uge. En uge? Okay. Så bliver jeg også nødt til at spørge, hvem der fandt på det aller sidste rim. Var det ham der? Er det dig, der fandt på det sidste rim? Ja, altså et ret godt rim. Er det dig, der hedder Eddie? Ja, Eddie, altså jeg synes, det er et kanon godt rim. Jeg vil lige læse det om for jer. Altså, man skal skrive og regne, og nogle gange tegne. Indtil læreren siger stop, og så skal det være i top. Om fredagen er der kager. Kan vide, om det er nogen, de selv bager. Eller de har købt dem i Rema 1000. Eller Brugsen. Det er godt skrevet, det må jeg sige. Rema 1000 og Brugsen. Ved I hvad? Nu sker der det. I får lige den her, så I kan huske jeres egen tekst. Og så må I gerne blive stående heroppe. Har vi en mikrofon, de der drenge kan få, så kan I prøve, at vi kan synge med, hvis I har lyst. Ellers så skal jeg nok være den, der synger. Men det er den her, som hedder, man skal skrive og regne. Jeg kan prøve, at jeg kan lære jer alle sammen. Så i stedet for... Ja, nu skal I høre. Det er slet ikke noget med, at det er... I holder den bare hernede, så synger I bare. Og alle de andre, I synger også. Så det er slet ikke sådan noget med, at I skal styre. I skal bare være med. Det er alle sammen skal synge det her. Man skal skrive og regne, og nogle gange tegne, indtil læreren siger stop. Og så skal det være helt i top. Skal vi prøve det? Man skal skrive og regne, og nogle gange tegne, indtil læreren siger stop. Og så skal det være helt i top. Vi prøver lige forfra. Man skal skrive og regne, og nogle gange tegne, indtil læreren siger stop. Og så skal det være helt i top. Om fredagen er der kager. Kan vide, om det er nogen, de selv bager. Eller de har købt dem i Rema 1000 eller Brugsen. Jamen altså, vi prøver lige, så vi kan synge den forfra. Skal skrive og regne, og nogle gange tegne, indtil læreren siger stop. Og så skal det være helt i top. Om fredagen er der kager. Kan vide, om det er nogen, de selv bager. Eller de har købt dem i Rema 1000 eller Brugsen. Sådan, så tror jeg, vi kan det alle sammen.
Skal vi ikke give en kæmpe stor hånd til de to drenge, som har vundet? Ej, det var altså en lidt fest hånd. Giv dem lige en ordentlig hånd for den fantastiske sang. Og nu skal I høre en gang. Lige om et øjeblik, så sker der noget. Fordi den her, den får I med hjem, så kan I beholde den. Jeg har som sagt sørget for at tage kopi af den. I får også alle de her, som jeres venner har skrevet. Enten kan I selv være søde og give dem tilbage til hver eneste, eller også kan I give dem til jeres lærer og sørge for. Men hold godt ved, for der er mange små indimellem, så de kan nemt falde ud. Men I lover, at de kommer tilbage, og måske er der en af lærerne, der ellers vil tage dem, og sørge for, at alle børnene får dem igen. Og ja, jeg gemmer også en kopi af hver af dem. Og så synes jeg, at I to, I skal have en lille hilsen hver også fra mig. Den ene af jer får en bog. Du får en bog, du har lavet det der digt med Rema 1000 og Brugsen, det synes jeg var sjovt. Og du får en CD og en DVD.